Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder ved lavbrugskøkken.dk. I dag der skal jeg fortælle om den her aftrækstumbler fra Miele, som er en T7734. Den har en kapacitet på 6 kg, og så er det en energiklasse C. Energiklasse C lyder måske meget, men er faktisk meget normalt for en aftrækstumbler, da de bruger lidt mere energi, fordi de ikke genbruger luften til at tørre med. Det, der så er fordelen ved en aftrækstumbler, det er simpelthen, at man leder alt luft og fugt og kondens ud af rummet og ud af det fri, hvor nogle kondenstumler har en tendens til at godt kan danne lidt fugt i selve rummet. Hvis vi kigger på designet af den her tumbler her, så har den Miele's traditionelle flot hvide farve. Men det, der er sådan lidt utraditionelt ved den her, det er simpelthen det nye design med den runde lue. Og så har den displayet heroppe, hvor man kan se resttiden af det valgte program. Maskinen her har i alt 10 programmer, som man indstiller på drejeknappen herovre til højre. Og herinde der indstiller man simpelthen, om det for eksempel skal være skabstørt eller strygtørt. Det første, vi lægger mærke til, når vi åbner herind til, det er simpelthen den store lueåbning, der er, som gør det meget nemt at få tøjet ind og ud af maskinen. Så har den et rigtig lækkert lys, som gør det hele meget mere overskueligt herinde. Trumlen herinde er en patenteret softcare-trummel. Det vil sige, at det er en trummel, der er designet til at være meget skånsom for dit tøj, og gør simpelthen, at dit tøj holder meget længere. Det var sådan ordene om den her aftrækstumbler, men hvis I har nogle spørgsmål, så giv os et kald eller send os en mail.